Den er fin. Det er også den, vi kalder Bubber-chilien. Og jeg skulle hilse at sige for Bubber, altså han har det godt i dag. Alt er godt til ham. Men hvad tænker du? Den samme, skal vi dele den, eller vil vi have en der? Vi deler den i 3, så er du med på den. Jeg skal jo snakke med nogle andre. Det går ikke, jeg er ukampdygtig. Men vil du have en hel? Ja, det er okay. Så har jeg en anden en til dig. Du siger, nu gør vi lige den her klar. Den der, bum. Og så skal jeg lige se herover, fordi der har jeg... Altså, jeg har jo den her, den der hedder Bloody Mary, som er jo en super, super dejlig chili. Ja, men lad os have den. Ja, det er så godt, det der. Og jeg vil bare lige sige, de her, I må love mig, det er ikke noget, I gør derhjemme, fordi man skal virkelig have lyst til det, altså på en eller anden mærkelig måde. Fordi det er sådan noget. Jamen, man behøver ikke engang at sige noget. Jeg går ud fra, at jeg har nogle venner med dernede, jeg har nogle familie med. Du er bare alene. Alene. Ja, og der er lidt med. Jeg har familie med, men jeg skal dog køre hjem til. Og det lyder godt, men det er da godt, at I ikke lukker sådan lige. Hvornår lukker I herinde? Ja. Men fortæl mig lige, hvad siger du? Hvad siger du om den der? Jeg har ikke sunket den endnu, men jeg kan godt begynde at mærke den. Ja. Men det begynder først for alvor, og andre måske ikke kan svælge, og det tror jeg, den kommer for alvor til. Ja. Det er jo lidt nogle af chilierne, det er jo sådan meget, de kommer langsomt, men så bliver ved med at stige. Andre, de kommer lige bum. Og det synes jeg nogle gange, den der Bloody Mary gør. Den er god. Ja. Det er den. Hvis I for eksempel har lyst til at selv at dyrke chili, så er det så nemt. Man kan bare tage et frø fra en chilifrugt, man har, putte ned i et potteplant, bum, give lidt vand, og næste forår, så har man chilier. Og hvornår skal man starte? Det skal man juleaften. Det er et perfekt tidspunkt, så går der 6 måneder, så har man chili til sommeren, og det er altså meget nemt. Jeg skal lige høre min ven, hvad siger du nu? Jamen, den er god. Ja. Og lige herover, fordi det er jo... Den er fornuftig. Man skal tro, man kommer til Jylland, ikke? Altså, det er jo stille og roligt, altså, den er god, den er fornuftig. Det er jo, jeg troede, det var sådan, den er god, mand. Altså, det er det slet ikke. Jo, men den er... Jeg troede, den var lidt stærkere. Jeg er meget imponeret. Du må også være vant til at spise chili, er det ikke rigtigt? Det er meget chili. Ja. Men hvad synes du om smagen på sådan en? Jeg synes faktisk, den har en god smag. Ja. Det er jo det, der er meget interessant ved chilier. De kan have en fantastisk smag, og man snakker jo også om, at det er smagsgiver og sådan til moderne mad. Hvad siger du, min ven? Ikke så meget lige nu, men den er okay stadigvæk. Ja. Skal vi ikke give de her 2 flotte fyre en hånd, fordi jeg er meget imponeret over jer? Og det er jo altså professionelle, som tager det helt iskoldt.